Ja, søster. Hvornår råber vi stop? Det ved jeg ikke. Forældrene er der ikke. De har ikke svaret. Så hun er kørt. Det er for sent at råbe stop. Kan du vinke, Lærke? Nej. Hun holder fast. Ej. Det... Gik det lidt stærkere, det der? Har du ude at kælke i år? Hvad siger du? Har du ude at kælke? Hvad synes du om den her kælkebakke i Ørum? Den er meget vild, hvis man er voksen med. Og meget stille og roligt, hvis man er ene barn. Skal du have faste Mette med en tur? Så skal I skrige hele vejen. Nej, Jo, så filmer jeg jer. jeg gider ikke skrive.